Hej, jeg hedder Christian. Jeg har bestemt mig for at lave en video omkring, hvordan jeg har startet op med min virksomhed, og hvordan jeg tænker omkring iværksætteri og strategi. Og det har jeg gjort, fordi jeg har sendt en bog ud til en masse forskellige mennesker, og nogle stykker af dem, det er iværksættere, ligesom jeg selv, som driver en virksomhed, og så derfor gerne vil inspirere sig af den her bog. Og den har jeg sendt gratis ud. Nogle af de folk, som jeg sendte bogen ud til, de har skrevet tilbage til mig og spurgt dem, hvorfor giver du den væk gratis? Og det vil jeg rigtig gerne fortælle om. Det inspirerede mig egentlig til at tænke, jamen nu laver jeg lige en nyhedsvideo omkring det. Omkring hele min måde at tænke virksomhed på. Og jeg vil til sidst også fortælle om en bestemt person, som har gjort rigtig meget i forhold til at give mig de her tanker og den her måde at tænke på. Når det er, at jeg er ude og præsenterer mig selv, jamen, så plejer jeg at præsentere mig på den her måde. Goddag, jeg hedder Christian Jensen. Jeg har et konsulentfirma, der hedder Konsulentfirma Christian Jensen. Og jeg tror på, at det vigtigste her i verden, det er relationer. Jeg tror på, at det, der får tingene til at fungere ude i virkeligheden, jamen, det er ikke dig, der er vigtig der. Det er heller ikke mig, der er vigtig der. Det er den luft, der er imellem os. Det er relationen imellem os, der er vigtig. Og vi kan fylde luften ud imellem os med noget positiv energi, eller vi kan fylde luften ud imellem os med noget negativ energi. Uanset hvilken værdi energien har, jamen, så har det stor betydning for, hvordan vi fungerer. Jeg ved, at man lærer bedst, når man er i overskud, og når man morer sig. Og jeg ved også, at viden skal tilføres hovedet, men at det er kroppen, der implementerer viden. Det jeg gør, det er, at jeg laver personalekurser, og det gør jeg for personaler, og jeg gør det for teams, og jeg gør det på ledelsesniveau også. Det er sådan, jeg præsenterer mig selv. Og hvorfor gør jeg det? Jo, men det gør jeg, fordi at der er en, hvis jeg nu sådan starter helt kort, så er der sådan tre cirkler, man kan tegne. Og inderst i cirklen her, der er der et why. Herude, der er der et how. Og herude igen, der er der et what. Og de fleste mennesker, når de skal præsentere sig, så starter de udefra og ind. Og det er ikke alle, der ved, hvad deres why er. De starter altså med at fortælle, hvad det er, de laver, hvordan de laver det, og så måske, hvad det er, der ansporer dem, hvad det er, der gør, at de står op om morgenen. Der er en klog mand, som jeg vil fortælle om lige om lidt, der har sagt, dem, som virkelig vil lykkes, de går den der vej indenfor og ud, og det er, når vi snakker virksomheder, men også inspirerende ledere. De starter med at fortælle, hvad er det, der driver mig, og så plejer de at fortælle noget om, hvordan laver jeg så det, jeg laver, og hvad er det så egentlig, jeg laver? Og det var egentlig det, jeg fortalte om i den her korte præsentation, som jeg lavede. Det er sådan en meget kort fortælling om mig, og jeg vil ikke komme mere ind på den, men lige om lidt, så vil jeg fortælle dig, det kan jeg gøre nu. Der er en mand, som hedder Simon Sinek, han har lavet nogle videoer lige nøjagtigt omkring det her. Hvis du gerne vil høre mere om det, jamen så skriv til mig, så sender jeg dig de to links, jeg har på de to bedste videoer, som jeg har set med ham i hvert fald. Og så kan være, at du bliver anspurgt til at finde ud af, hvad er dit why. Yes. Hvad har jeg så gjort i forhold til det at bedrive virksomhed? Jo, nu gør jeg det, at jeg lige tænder for mine projekter, og så bliver jeg lidt mørkt her i ansigtet, men du skal holde øje med skærmen her. Og så har jeg været nede i min garage og finde mig en lille pipepind. Og som gammel lærer, så har man jo altid spansk rørlæggende, selvfølgelig har man det. Nå, men hvis vi nu kigger på, hvordan har jeg tænkt min egen virksomhed, og hvad har jeg gjort af tiltag i forhold til at drive min virksomhed. Og det kan godt være, at det jeg fortæller nu, at det lyder som om, det er meget nemt, og det er lige hurtigt nok. Men jeg kan sige, at det har taget mig cirka et år at gøre mig de her tanker og sætte tingene i struktur. Og hvis du kan gøre det på et halvt år ved at se den her video, jamen så er jeg bare glad. Men det jeg startede med,
da jeg skulle til at tænke virksomhed, det var det her. Jeg tænkte, hvad for en strategi skal jeg lægge? Hvad er det, jeg vil med min virksomhed? Hvad er det, hvad er det egentlig, jeg vil lave? Hvad er det, jeg kan? Og den der strategi, den skal være bundet op af et why. Og det var det, jeg fortalte om lige før. Jeg sender videoen til dig, hvis du beder om den. De er meget inspirerende. Og det handler simpelthen om, hvad er det, der driver dig? Og det, der driver dig, er sandsynligvis ikke penge. Det er noget inde i dig, som du simpelthen bare ikke kan lade være. Og det første, jeg prøvede på at finde ud af, det var, hvad er mit why egentlig? Hvad er det, der driver mig? Fordi når jeg har det, så kan jeg også begynde at arbejde på en strategi. Så lavede jeg 3 kasser, hvor at den ene kasse, den hedder kompetencer. Og jeg har gået rigtig, rigtig mange år. Jeg har været seminarielektor og underviser på noget eftervidereuddannelse. Og jeg har gået rigtig, rigtig lang tid. Jeg har været momsregistreret siden 98. Men blev først fuldtids selvstændig i 2012. Januar 2012. Og det vil sige, at jeg har gået rigtig mange år. Og egentlig ville noget, men noget af det, jeg sagde, det var, men jeg skal lige være god nok til det, jeg er god til i forvejen. Og målet var egentlig et eller andet sted at blive den bedste til det, jeg var god til. Men jeg fandt ud af hele tiden, der var altid nogen, der var bedre end mig. Og så slog det mig, måske skal jeg være bedre til noget andet, end det, jeg faktisk er god til. Måske er det noget andet, jeg skal undersøge. Det var en kæreste, jeg havde på det tidspunkt, som var rigtig dygtig til at anspore mig til det. Og det, hun sagde, det var, hold nu din mund, og så kom ud over stepperne. Du kan jo godt. Og det var sådan rigtig dejligt spark bag. Så hvad var det egentlig? Hvad er det egentlig for nogle kompetencer, jeg skal kunne? Jamen, er jeg god til at give et eksempel? Jeg talte med en coach på et tidspunkt, som var skidesur på Sofie Manning, fordi hun synes, at Sofie Manning var en dårlig coach. Hvorvidt hun er det eller ej, det vil jeg overhovedet ikke blande mig i, for det ved jeg ikke noget om. Men det, jeg sagde til den her coach, det var, det kan godt være, at du synes, hun er en dårlig coach, men hun havde været med dygtig til at lave forretning. Det vil sige, at hun havde altså nogle kompetencer, dels som coach, men hun kunne også noget andet, og det er jo det, der gjorde, at hun havde en forretning. Og når jeg nu for eksempel lærer til netværksmøder, så ser jeg rigtig mange, som burde opøve deres kompetencer inden for præsentationsteknik eksempelvis. Der er også mange, der burde opøve deres kompetencer inden for, hvad er salg og marketing egentlig, osv. osv. Og det er jo noget af det, jeg begyndte at undersøge, det var, der er rigtig mange ting, jeg er god til, men der er noget, jeg ikke er god til, det er det, der gør, at jeg ikke er kommet ud over rampen. Og det har så sat mig ned og beskrevet og lavet en plan for, hvordan skal jeg blive bedre til det. Det kunne for eksempel være det at lave nyhedsvideo. Så herovre i salg og marketing, hvordan skal jeg så sælge det, jeg nu udbyder? Og der har jeg det sådan, at det ligger ikke til mig at lave kold canvas, altså gå ind og banke på til en eller anden, jeg ikke kender, eller ringe et tilfældigt nummer op og sige, goddag, jeg hedder Christian Jensen, nu skal du bare høre. Det kan jeg ikke finde ud af. Så jeg skal gøre noget andet end det. Og hvad kunne det så være? Jamen det kunne for eksempel være at sidde i netværk. Og det passer egentlig meget godt med et why, der handler om relationer. At hvis jeg tror på, at det er relationerne, der er vigtige, jamen så kan jeg jo ikke bare ringe til en eller anden tilfældig person og spørge, om ikke kan købe en vare af mig. Nej, så er det noget andet, jeg skal gøre. Så min måde at tænke salg og marketing på, jamen det er indhyldet i mit why. Det er også derfor, jeg har sendt en bog gratis til dig. Det er fordi, jeg tror på, at det er vigtigt, at jeg har nogle ambassadører. Eller at jeg har nogen, som tænker, den der bog der, den er meget spændende. Vi vil gerne se giraffen, for eksempel. En bog kan jeg ikke tjene penge på. Jeg kan tjene penge på at lave arrangementer, eller kurser, eller fyraftensmøder. Det kan jeg tjene penge på, men jeg kan ikke tjene penge på min bog. Så hvorfor ikke bare give den væk gratis? Så har jeg hørt nogen, der har sagt, hvad med at give de 3 første kapitler væk, og så sælge det fjerde? Så nej, det bliver det hele. Og den bog, jamen den handler om det bedste, jeg ved, og det bedste, jeg kan, og stort set det eneste, jeg kan. Og man skal give væk det bedste, man har. Der er ingen, der vil have det næstbedste. Og så skal der nok komme noget i pipeline i forhold til det.
Så salg og marketing, der har jeg valgt at sige, det skal handle om relationer. Det betyder, at jeg skal være inde og give en masse ting væk. Jeg skal gøre kunden nysgerrig på, hvad jeg er for en. Jeg vil ikke opsøge kunden. Jeg vil have, at kunden opsøger mig. Og måden, jeg kan få kunden til at opsøge mig ved, jamen det er ved at gøre mig interessant. Og jeg kan kun gøre mig interessant ved at give nogle ting væk. Ved at dele ud af noget viden. Og det er det, jeg gør blandt andet også med den her video her. Så er det herovre i varerne. Jamen, hvad har jeg af varer? Hvad for nogle ting skal jeg udbyde? Og som gammel seminarielektor og projektleder på noget, der hedder friluftsvejlederuddannelsen, jamen der har jeg rigtig meget styr på friluftsliv, kajak og klatring osv. Og førhen, jamen der var det sådan nogle ting, jeg lavede. Det har jeg slet ikke inde i min portefølje her. Det kan godt være, at jeg laver det en gang imellem. Det man også kunne se på min Facebook-side, der er nogle billeder med nogen, der rappeller. Men det er ikke det, jeg skal leve af. Jeg skal leve af nogle helt andre ting. I samspil med det, jamen, så kører jeg imellem de her tre kasser hele tiden. Og noget af det, som er vigtigt, som ligger her midt imellem her, og det er faktisk rigtig, rigtig vigtigt, det er at få defineret, hvem er min ideelle kunde. Til at starte med, så tænker jeg, det er en stor virksomhed. Det kan være Dansk Supermarked, det kan være Vestas, eller Siemens, eller Lego, eller hvad det nu kan være. Det gør alle de store. Men det jeg fandt ud af, det var, at det jeg gerne vil have, det er, at jeg vil gerne have loyale kunder. Og de her store virksomheder, jamen der er selvfølgelig et scoop i for mig at få lov til at lave noget for de her virksomheder. Men de shopper rundt imellem de her konsulenter, mine kollegaer. Og det er meget, meget sjældent, at man får lov til at, sådan, at være en fast del af det jeg kalder en husguru. Så min ideelle kunde har jeg defineret som en person, der er dygtig til det vedkommende laver. Så bliver man dygtigere og dygtigere, og kalenderen bliver fuld, og lige pludselig bliver man nødt til at ansætte nogle folk. Så nu ansætter man lige nogle flere. Nu begynder de her at tale sammen, de begynder også at skændes. Nu kommer de ind og banker på min dør og siger, hør, vi skændes, nu må du da gøre noget, det er dig, der er leder her. Og så sidder vedkommende med telefon og med papir og laver administrativt arbejde og siger, jamen det kan jeg ikke finde ud af, fordi jeg er dygtig til noget andet. Jeg har mine kompetencer et andet sted, så det må I selv finde ud af. Og der er det, at vedkommende skal ringe til mig, og det er i den fase, at jeg skal give noget væk til de her folk. Og det er blandt andet der, bogen ligger. Og når folk de spørger mig, hvorfor sælger du den ikke, så siger jeg, det er fordi den ligger der. I salg og marketing, den ligger ikke over i kassen med varer. Sådan er det. Så nu er min ideelle kunde er defineret, og der skal du sætte dig ned, og så skal du finde ud af, hvem er min ideelle kunde egentlig? Hvad er vedkommende strømme og problemer? Og hvordan kan jeg være med til at afhjælpe de her problemer, eller de her udfordringer? Og jo bedre du kan beskrive din ideelle kunde, jo nemmere kan du tilrettelægge nogle varer og noget markedsføring i forhold til vedkommende. Det sker indimellem, at jeg går herud også og besøger min kunde og ser, hvad er det egentlig, der sker ude hos dig. For jeg skal have nogle kompetencer i den retning, der gør, at jeg kan finde ud af, hvad er det egentlig, min kunde efterspørger. Så det bruger jeg en masse tid på. Når det så er sagt, jamen, hvordan gør jeg så? Hvad er det for nogle varer, jeg har på min hylde? Og det vil jeg godt fortælle lidt om også, hvordan jeg leverer mine varer. Det er sådan, at jeg har... den der ideelle kunde har... Der er fire trin, som vedkommende skal kunne. Og et eller andet sted kan man sige, jamen, det er personalehåndtering. Det er det, som man kan kalde den menneskelige faktor. Og trin nummer et, det er noget med persontypologier. I mit tilfælde, der er det Garuda. Og hvis jeg ved, hvad for en typologi jeg er, så ved jeg også, hvordan jeg virker på mine omgivelser. Hvis jeg ved, hvilken typologi du er, så ved jeg også, hvordan jeg bedst kan kommunikere med dig, og jeg ved, hvordan jeg kan overdrage og modtage opgaver på dig på en måde, der gør, at det bliver rigtig, rigtig smart. Det er kapitel 1 i bogen. Trin nummer 2, den hedder teamudvikling. Jeg kan godt forklare, hvorfor håndboldlandsholdet, hvorfor de tabte VM-finalen på den måde, de gjorde. Det handler om et teams liv, og det ved jeg, at Ulrik Wilbæk arbejder både med Garuda og med den model, som er i min bog, der hedder High Performance Teams.
og hvordan fungerer team, hvad er teams liv, hvad for nogle bestemmelser skal der tages på de her forskellige trin, og hvad for nogle udfordringer er der, hvad skal der tages beslutninger om. Det er kapitel 2, hvordan opbygger man en team. Kapitel 3 handler om, man kan godt sige, det er forebyggelse af konflikter. Det er sådan noget med, jeg plejer egentlig at sige, ja, og man kan sige heroppe, ikke? Jamen, der hænger typologierne sammen med teamene. Vi skal have forskellige typologier, og vi skal kunne respektere hinanden. På den måde kan vi lave et fantastisk team. Men derudover, så handler det også om det at kunne spille hinanden gode. Og det ligger der egentlig lidt i det her. Jeg plejer at bruge det eksempel. Hvis jeg sidder over for eksempelvis en mand, så spørger jeg ham, om han er gift. Og nogle gange er de, eller har en kæreste, og så spørger jeg, elsker du vedkommende? Jamen, det gør de som regel. Og så siger jeg, jamen, det betyder så, at du sandsynligvis skal ligge ved siden af vedkommende på kirkegården. Ja, det kan der være noget om. Og det betyder også, at du hele tiden skal spille din kone god. Sådan er det også ude i virkeligheden. Der skal du spille din chef god, eller du skal spille dine medarbejdere god. Og vi fungerer alle sammen bedst ved hjælp af positive feedback-mekanismer. Hvis der er noget, jeg gerne vil have, noget, jeg gerne vil have min chef gør, jamen, så skal jeg bede om det. Hvis der er nogle opgaver, jeg synes, det her det var en god opgave, jamen, så skal jeg da gå ind til min chef og sige, det her det var en fed opgave, det vil jeg gerne have flere af. Eller det, du gjorde der som leder, det hjalp mig rigtig meget, det må du gerne gøre mere af, osv. osv. Det er det, vi gør i et ægteskab. Vi spiller hinanden gode. Det ligger der i det, der ligger meget andet i det, men det vil jeg ikke komme ind om her. Sidste kapitel, det er decideret konflikthåndtering. Det er, hvor man prøver på at forstå, hvordan er en konflikts liv, når så at den er opstået. Og der har jeg noget, jeg kalder konflikttrappen. Og så har jeg noget, som der hedder de stærke og svage forsvarsmekanismer. Og det er sådan med til at forklare, hvad er det, der sker i en konflikt, og hvordan er det, folk de tænker. De der fire trin, det er de fire trin, der er nødvendige for min ideelle kunde at vide noget om, for at vedkommende kan bedrive god, gedigen personale ledelse. Og det er altså enten en iværksætter, som ansætter flere og flere. Det kan også være en afdelingsleder et eller andet sted i en virksomhed. Men altså en specialist, som har fået til opgave og skal være leder. Yes. Og det er det, vedkommende skal kunne, og når de kan det, jamen så hænger det rigtig godt sammen. Og jeg plejer at sige det sådan, at det er lidt ligesom mig. Hvis jeg skal have et nyt køkken, så tænker jeg, hvor svært kan det være at få et nyt køkken. Så jeg dapper ned i HTH-skab selv og køber mig en køkken, og så går jeg direkte over i XL-bygge og køber mig et par kaki overalls. De skal ikke være blå, de skal ikke være hvide, de skal være kaki, for det har jeg set, de har dem, der laver køkkener. Og så tager jeg ellers hjem i mit køkken, tager min overholds på, og lige pludselig opdager jeg mig selv stå i det her køkken med en skruemaskine i den ene hånd, og en samlevejledning i den anden. Og så er det, jeg tænker, måske jeg skulle ringe efter en tømrer. Og her, jamen der har den her ideelle kunde, har de kaki overholds, vedkommende har samlevejledningen, og nogen vil komme rigtig langt med det her, og nogen vil tænke, det her er sværere, end jeg havde regnet med. Hvem kan jeg ringe til? Og så skal de bare kigge på omslaget på bogen, og så ved de, hvem de skal ringe til. Yes. Og det er egentlig tanken med min måde at tænke markedsføring på. Hvis de kan klare sig selv, fedt, så har jeg en ambassadør. Hvis ikke de kan klare sig selv, så har de et telefonnummer, og så opsøger kunden mig. Og på den måde, jamen, så har jeg det, som jeg gerne vil have det. Hvordan kan jeg så arbejde med den her kunde? Jo, men jeg kan arbejde på tre måder. Jeg kan gøre det, at jeg kan lave fyraftensmøde. Og på det fyraftensmøde, jamen, der kan jeg fortælle i halvanden time, cirka, om enten trin 1, trin 2, trin 3 eller trin 4, eller jeg kan fortælle om alle fire trin. Det er noget, som kunden selv bestemmer, hvad finder vi ud af i fællesskab. Jeg kan også fortælle om alt muligt andet, men det kan jeg gøre til det her fyraftensmøde. Det næste trin, jamen, det er en kursusdag eller flere, eller det man kalder et personalearrangement. Det er så her, hvor hvis du kan huske omkring det, jeg fortalte i min præsentation midt i det her hav, der sagde jeg noget med, at heroppe, folk skal more sig, de skal være i overskud. Det skal de også her.
Men her der er det vigtigt, at man får tilført noget viden til hovedet, men samtidig at det bliver implementeret i kroppen. Så når jeg arbejder, så arbejder jeg rigtig meget med, at folk de skal have en teori, som de kan binde deres virkelighed op på, men så skal de ud og gøre et eller andet, lave nogle opgaver, og så skal vi reflektere over de her opgaver i forhold til hverdagen. Og det er jeg faktisk så god til, synes jeg selv, at jeg har kunder, der ringer og siger, nu er det gået et år, siden vi har haft dig, og vi bruger stadigvæk de der ting, du lærte os. Vi kan huske det, og det er usædvanligt, at vi kan det, fordi vi har prøvet rigtig mange teambuildingskurser, men det sætter sig. Og min idé omkring det er, jamen det er fordi, der er noget teori, man bygger op på, og bruger tid på at sætte teorien og praksis sammen. Så er der nede det sidste her, det er her, vi kalder et tidsbestemt procesforløb. Det kan være en virksomhed, der siger, at vi skal fusionere. Vi har 2 måneder, det skal du hjælpe os med. Det kan også være, at hernede, at man har haft den der dag derop, og så ringer man og siger, nu kan vi godt tænke os kursus nummer 2 af de der 4 trin, der er. Kan du ikke lige hjælpe os? Og hernede, jamen der har jeg det begreb, jeg kalder, her er jeg husguru. Og det betyder, at her kender jeg folk, jeg har været der, og jeg ved, hvad for nogle problemstillinger der er, og de kender mig, de ved, hvordan jeg er, hvordan jeg tænker. Og det betyder, at når vi går i gang, så er der nogle ting, vi ikke behøver at bruge tid og kræfter på, fordi det er der styr på. Vi kender hinanden rigtig godt. Det her er måden, som jeg vil arbejde på, og det er den måde, jeg tænker strategi på. Og hvor har jeg fået de her idéer fra? Jamen, jeg havde jo på et tidspunkt en kæreste, som var rigtig god til at hjælpe mig i forhold til at sparke mig bagi og give mig en masse idéer. Så stødte jeg ind i en mand, som hed Jesper Synestved. Og han er voldsomt interessant, fordi han ved noget om det her. Og han laver en masse kurser, som du kan melde dig til. Og der vil du få nogle rigtig gode metoder til at tænke ind, hvordan delen skal jeg gøre det her. Det er jo ikke min kernekompetence, det her. Det her det er bare min måde at tænke på, og min måde at lave virksomhed på. Hvis det har givet dig nogle gode idéer, og inspireret dig, og ansporet dig til nogle spørgsmål, jamen så skal du være hjertelig velkommen til at henvende dig. Du kan prøve at søge Jesper Synestved på nettet. Ellers så må du meget gerne kontakte mig og spørge, hvordan får jeg fat i Jesper? Han er rigtig dygtig. Jeg har stødt ind i mange af de her folk, som vil hjælpe iværksættere, og jeg må sige, at valget faldt på Jesper, fordi jeg synes, han virkede seriøs, og jeg synes, at han havde noget, som tiltalte mig. Så det var en kort lille video omkring iværksætteri. Og hvis det er, at du synes, det er interessant, jamen så send mig en mail. Og ellers så håber jeg, at du bliver inspireret. Kan du have en rigtig god dag. Pas godt på dig selv. Hej hej.